Yes, så er vi ved at være klar til første båd. De sætter sig klar inden. Og vores viking, der ligger i vandet og sørger for at redde eventuelle overbordkommende op, det er vores andestedsværende Torben Ibsen. Giv ham en hånd! 3, 2, 1, go! Så bliver der rolet. Martin Piel og Jan Christensen. Har de ringet med klokken? Julian, har de ringet med klokken? Er vi ved at være klar? Så tæller vi ned. Er I klar? 3, 2, 1, go! Og der var det ene katastrofeblink. De kører i øjeblikket kun med ens katastrofeblink. Hvad sker der? Der var de ved at pendre derude. Og kunne I mærke rystelserne under jer? Det er slistens tungeste. Sådan! Godt op til SS Sparta. Kan vi tælle ned? 3, 2, 1, go! Og jeg siger, at den flyder på vandet. I bliver hårdt ramt af sidevinden. Så var man bag på klokken. 2, 1, go! Ah, du trasse. Ja, den tog godt nok vand ind. Lad os se, hvad I kommer ind med. Kom så, giv den færdighed til sidst. Nej, jeg ser en katastrofe derude. De ventede i. Og så blev der ringet, lige efter de var gået. 2, 1, go! Sådan, det er en, der vil noget. Tæt på 1.09, det tager jeg godt garantere. Sådan, drenge. Jeg tror, vi er under 1 minut. 3, 2, 1, go! Sådan. Det var også en erfaring. Starten går i år. Det går rigtig, rigtig hurtigt. Godt med dig. Yes. Klokken var lyst. Og nu skal vi se, om det er mere de 36 sekunder, som er ind til nu den hurtigste tid. Tillykke. Vi skal have en kæmpe hånd igen. Vinder af sliskeræset 2015 her på Hornbæk Havnefest. Hjertelig tillykke.